Skynd dig at tage den. Jamen, det... Jo, men skynd dig at tage den. Du kan komme herover. Ja. Hej. Ja. Susie, kom herover. Ja. Ja. Tak. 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 Ja. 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 Tak. Tak skal du have. Nej, jeg er på Hellebranden. Ja. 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 Nej. Ja. Ja, jeg kom derover her i april, og så kom jeg over det, for jeg så, at det var først i april, som der begyndte I at have åbent om fredagen. Også. Ja, vi har faktisk godt åbent fredag nu, men april er helt perfekt, for der har Ja. jeg en masse nye sko hjem. Skønt. De sko, som jeg er i gang med at lave nu, de kommer hjem der. Så det er perfekt. Skønt. Jamen, jeg glæder mig. Jeg glæder mig rigtig meget. Og jeg tror, det er noget med, at du også kan kigge Ja. Hvor skønt. Hvor skønt. Det er godt. Der er faktisk også, vi planter også nogle træer i Sindegade, samtidig med, at vi laver nogle sko. Og det er sådan en Ja. Ej, hvor dejligt. det står der også lidt om, det jeg har sendt. Ja. Ej, hvor dejligt. Jamen, ja. Så må du bare have en dejlig så ses vi jo i København. Det gør vi. Ja. Ja. Ja, det gør vi. Og tusind tak. Godt. Hej. Ja, hej, hej. Tillykke med første dagen.